Hej alle sammen, og velkommen til endnu en video på KMYT. Ja. I dag spiller vi Clash Royale. Både lidt Trophy nu, og lidt Mega Draft. Og måske så skal vi også lige spille lidt 7 gange Elixir. Ja, det glæder jeg mig til. Så tager vi bare alle dem, der koster lave elixir, og så bare spammer dem. Ja, Så det kunne være fedt. Så godt, ja. Men inden vi lige går i gang, så vil vi sætte stor pris på, hvis I lige vil gå ned og subscribe og like. Så kan vi ramme 150 subscribers, så vi kan lave en face reveal. Ja. Og så, det vil være rigtig fedt for os. Og så vil vi bare lige gå i gang med videoen nu, tænker jeg. Så lad os gøre det. Så spørger jeg Mega Draft. Ja, Mega Draft, det er bare en aftale. Og det skal lige siges, Massi han er meget bedre end mig til Clash Royale, så I skal ikke bedømme mig, fordi jeg er dårlig. Jeg er virkelig dårlig til Clash. Ja, hvad tager du nu? Det er dig. Nå, det er stadig mig. Okay. Jeg ved godt, det er lidt klamt, jeg har taget Mega Knight, men jeg havde bare lige lyst til det. Ja, og så tager jeg så Mega Knight! Barbarians. 6 11. Så tager jeg simpelthen Hvad for en champion skal jeg tage? Så Suspicious Bush. ja. Meget så. Og I skal ikke, hvis I selv spiller Clash derhjemme, så skal I ikke bedømme mig for at være dårlig til Clash. Fordi jeg er næsten lige startet på Clash. Jeg har spillet Hvis I synes, mit dæk det er dårligt her, så er det bare fordi, det er noget, jeg godt kan finde ud af at bruge. Ja. Og jeg har simpelthen spillet, hvad det hedder, Clash. Clash. Et eller andet Clash. Noget. Clash of Clans. Ja, Clash of Clans har jeg spillet. Goblin Machine! Goblin Machine! Så er det simpelthen... Skelly Barrel. Og nu tager vi simpelthen en battle. Så hvem der er bedst her. Wallbreak Split. Suspicious Bush. Jo. Kult. Oj, hvad laver jeg? Hvor Loki kunne. Bro, jeg sælger lidt. Alright. Mega Knight! Nej, jeg er Loki købt. Har jeg kukket Loki? Nej, du skal defend. Ja, men det kan ruin Giant. Oh my days, cover.
Okay, Giant er jo lort. Hvis du får den til at lave den ability, så er den ret god. Nå. Yes! Bare. Ja. Der solgte jeg lidt. Kom nu. Alright. Alright. Så prøver vi lige igen. Ja, nu prøver vi lige igen. Jeg tænker, vi tager 2 runder hver. Der var nogle tekniske problemer. Der var lige nogle tekniske fejl. Eller noget. Mighty Miner. Når man ikke kan lave Lumballoon, så må man lave Balloon og Rage. Det er irriterende. Det var den, jeg lige skulle til at tage. Gigant. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal tage. Alright. Ja. Goblin Cage. Goblin Cage. Jeg har mini Pekka og en, jeg ikke kan huske, hvad hedder. Giant og en mere, jeg ikke kan huske, hvad hedder. Og så har jeg Mega Minion og Goblin Cage. Mini Pekka the Log Giant Leatherhound. Hey, du har lige taget mine. Det har jeg. Sabis. Har du lagt mærke til, hvad for en klan jeg er i? Hvad for en? Faktisk. Okay, er vi klar? Er vi klar? Ja da. Så vi tryhard her. Vi pusher helt fra starten. The luck. Okay, det var godt nok dumt. Nu står jeg den. Oj, det lå godt counter. Nej. Nej, det var sygt tæppet. Mighty Miner versus Miner. Det er irriterende minipik, jeg skal tage så lang tid om at slå. Okay, Giant er jo lort i den her arena. Prøv lige at hjælpe Giant lidt. Så er du kogt.
Jo. Jeg havde ikke glemt, du havde lavvarmen. Skader godt, når vi Kom, skynd jer. Skynd jer. Så skal der bare rage på. Så. Ja, men nu er dit tårn kogt. Nu er dit tårn til mig kogt. Nej, det var så tæt på. GG's. Okay, GG. 6-7. 6-7. 6-7. Skal vi tage? Jeg tager Trophy Road Game. Hey, jeg ved ikke, om jeg havde det rigtige dæk. Og det havde jeg. Godt. Don't judge me. Do not do that. Do not do that. Please don't do that. Jeg magter ikke skadis. Stop, Larry. Hvordan er det, jeg laver nummer 2 dæk? Det kan jeg godt lige vise dig bagefter. Er det ikke bare, jeg trykker på 2 her? Ja. Okay, interessant. Jeg fører lidt, Rana. Nej. Hvad så taber du? Nej, han bruger Expo. Hvad så er det? Okay, jeg er simpelthen klar til den der 7 gange XP nu. Alright. Som faktisk hedder Elixir, men okay. Ja, men same shit. Same shit. Potato, altså. Tesla skal dø. Hedder Tesla. Skeleton Army. Skami. Skeleton Skami. Skeleton Skami. Witch. Man kan få... Witch in the pocket. Man kan få Wizard og Witch. Det er en Harry Potter. Mm. Sådan der. De kan bare lige forbi hinanden. Hvad, han defender ikke min minipicker. Det er dårligt. That's good use in the chat. 6-7. Ja, kom nu lidt. Nå. Jeg har lige en til. Det er winning streak. Winning streak. Are you ready? Good luck. Godt lad mig. Thanks, Tak, Ruff. Okay, det går fint nok. Jeg har tårn. Og venter på min witch. Og burde jeg måske faktisk bruge princess. Alright. Godt. One shot. Jeg ser rent faktisk film nu. Jeg ser Wicked. Ind i Roblox. Ja.
Du er den første, der ser film med Roblox. Det var det. Okay, så du kan sådan noget. Jeg kommer bare lige komme og se det. Hvad altså? Det her, det tror jeg gør ondt i numsen. I kan ikke se det, desværre. Nej, jeg kan desværre ikke se det. Nå, men han blev lige freecarnet. Ja. 6 øjne. Ja. Jo, jeg er 1 for at komme i ny arena. Nå, jeg skulle videre. Lad os komme videre. Okay. 1 fra... Kom så, jeg kan godt. 1 fra ny arena. Ja, Matthew kommer simpelthen snart i en ny arena. Nå. Ja. Okay, han starter simpelthen. Og det var det nu vending her. Jeg tror måske, jeg får tårn. Jeg har en tårn. Hold da helt op. Han lader mig bare køre. Jo. Dejligt. Lige arena. Nice, quillede han bare. Han gav mig bare gratis. Og med det, så tror jeg også, at vi vil sige tak for den her video. Og vi ses i næste video. Tak fordi I vil se med. Nu lige at komme ind i arena. Ja. Ja, det var super. Vi ses i næste video.